Sangre Familia er klar krig mod Bandidos. MEF-marken 200 meter, vi lægger 500 meter ind. Vi kommer og henter dig med team. I er nede. Hænder op. Herude. Er du skudt? Der bliver... Der bliver skyde på en bil fra. Stop. Passer skal skyde. Jeg er bare træt af sådan nogle typer der. Og så gør det bare lidt svært for os andre jo. Og fordi vi ved jo ikke, er der flere af de der? Hvor mig? Han må gøre noget. Jeg er lige ude forud til, hvor vi kan snakke. Jeg ser på dig. Fucking meget.